Velkommen til Kokkekompagniet og anretning af vores nytårsmenu. Vi har gjort det nemt for dig, og her vil vi vise dig, hvordan du kan få det til at se lækkert og indbydende ud. Det første du skal gøre, er at lune suppen og kammuslingen op. Herefter hælder du suppen ned til kammuslingen. Og anretter med trøffelolie, persilleolie og frisk persille. Nu skal vi til mellemretten. Kom løgpuréen ned i tallerkenen. Læg herefter tunen på puréen. Og dekorer med japansk mayo og citronkonfit. Afslut med salat endive og shizukase. Hovedretten. Her skal du bruge 2 gryder. Varm sauce og selleripuréen i gryderne. Varm samtidig urter, kød og kartoffel i ovnen. Kom selleripuré på tallerkenen og læg urterne ovenpå. Derefter kartoffel og kød. Og slut af med sauce. Osten kommer på en træplanke med oliven, appelsinmarmelade og knækbrød og er lige til at servere. Til at afslutte det hele kommer desserten. Kom crumble med hindbær og hvid chokolade ned i glasset. Derefter sætter du marengs, hindbær og mynte ned i glasset. Kokkekompagniet siger velbekomme og ønsker jer et lykkebringende nytår.